altså, kommer du til festen? Ja, hvis du kommer. Jeg ser lige, om Frede var med os. Ja, Frede? Syg. Ja. Griner. Og jeg skal til BK nu. Kom. Vi ses. Jeg har snakket. Hvem var det? Anders? Han gav mig den her hue. Nå. Okay. Nå, jeg smutter til idræt. Jeg passer lige på huen. Vi ses senere. Jamen, det er ude, det er i København. Nå. Vi tager bare toget. Ja, jeg synes, vi skal til møde. Det bliver fucking fedt. Jeg ved altså ikke lige, om jeg tager med. Jeg synes også, altså, du skal tage med. Kom nu. Jeg kommer. Anders kommer. Jeg tror også, at der Sune kommer. Ham med det lange hår. Jeg har godt hørt det, men... Kom nu, du bliver da helt langt og... Hvad, så, hvad skal man tage på? Åh, oh, ja. Kan jeg låne en kjole af dig? Har du den der sorte en? Kan du huske den? Nå, jo. Den der sorte stramme? Jo. Jo, den kan du godt låne. Ja. Lidt. Den ligger inde i skabet. Ej, og hans hår, det er bare så lækkert. Altså, og hans øjne, har du set hans øjne? Det er bare sådan, ej, de glimter bare. Altså... Hvad med den her? Jo, alt er flot på dig. Godt, så prøver jeg den for lige. Kan jeg gøre den her godt? Jo, du er virkelig pæn. Nå, vi ses i morgen. Hvad laver du? Ikke noget. Fuck. Hallo, kan vi ikke lige snakke om i går? Hvad skete der? Det er bare... Hallo, det er okay. Vi finder noget sammen, okay? Ja.